Når man skal starte maskinen, og der som i det her tilfælde er kodelås på maskinen, så slår man det første, der man gør, det er, at man slår tændingen til på maskinen, og så kommer der et billede frem i displayet. I det her tilfælde, der er koden på maskinen 1, 2, 3, 4. Så tager man på hjulet her og drejer i det første felt, indtil der står 1 der. Og så trykker man OK, og så springer den videre til felt nummer 2. Og så drejer man på hjulet til, at der kommer 2 tal frem, og trykker OK på det. Og i tredje felt trykker 3. Og i fjerde felt drejer den over til, at der står 4. Og trykker OK. Og så er maskinen egentlig klar til at blive startet.